Hej, det var så, i dag der vil jeg så lave en til video, fordi at jeg har lige en sang, jeg vil synge. Så kommer jeg lige med. Jeg ved ikke, at det er ret dumt ud det her, men kom lige herud, så at I kan høre mig rigtig godt. Ja, godt. Den sang, som jeg har lavet, hedder Love Me. Den er godt nok ikke så lang, fordi jeg skal lave lidt videre på den. Jeg skal lige væk fra det. Så her kommer den. Love me, say that you love me, for me. How are you doing? Kiss me, say that you miss me. Tell me that I wanna hear. Say that love me, say that you love me, for me. How are you doing? Kiss me, say that you miss me. Tell me that I wanna hear. Say that love me. Ja, det var så den video. Så går vi lige. Så går vi lige herovre igen. Ej, nu sætter jeg mig på en maleri. Det skal heldigvis ikke noget med. Ja, okay. Stik igen. Så jeg glæder til bare aftensmad. Nu hører de altså ikke, jeg synes min video skal være lidt længere, så jeg vil fortælle, hvad jeg glæder mig til, og hvad jeg ikke glæder mig til. Okay, vi starter med det gode, hvad jeg glæder mig til. For det første glæder jeg mig til, at jeg skal lave til maleri. Nice, sådan her vel. Men jeg glæder mig også til, at jeg glæder mig til at få noget at spise. Og så glæder jeg mig til at hygge sammen med min far og farfar i aften. Og så glæder jeg mig til det kan godt være, at jeg synes, det er kedeligt, men jeg glæder mig til at løbe i morgen sammen med min farfar. Og så glæder jeg mig til at komme på sommeren igen. Det er ret dejligt. Og så glæder jeg mig faktisk også til, at jeg er færdig med en stil. Det glæder jeg mig også til. Men jeg glæder mig også til, at jeg glæder mig også til, at jeg går lige bag med det maleri, og så lige tænker over det. Ja, jo, nu ved jeg det. Til at nu har jeg glemt det. Jo, til at jeg ser mine venner igen efter påskeferien her. Det altså ikke alle mine venner, bare sådan en hjerteminde, jeg har. Og så glæder jeg mig faktisk også meget til, at jeg skal smage den kylling. Og så glæder jeg mig til, at i aften, der vil jeg tænke min far og far om på is. En lækker ismad. Og så glæder jeg mig faktisk også til, at de snakker lige. Så glæder jeg mig faktisk også til, at jeg kommer til at skrive videre på min sang. Og så glæder jeg mig også rigtig, rigtig meget til at se, jeg ved godt, det er lang tid til, at det bliver overstået, men jeg glæder mig meget til, at det bliver sådan så lille barn, og jeg håber bare, jeg får en pige. De bare så de piger der.
Men jeg synes bare, altså, det jeg allermest glæder mig til. Det er slut den her, fordi så tror jeg, at jeg vil gå i gang med sådan tegne på papir, hvordan min næste maleri skal laves, fordi man skal jo, du kan ikke bare sidde og tegne på et maleri, og så male på et maleri, og så bare ikke ved, hvad du skal lave. Fordi i starten, da jeg begyndte på det her, så var jeg bange for, hvordan det ville komme til at ligne. Og jeg troede, det ville blive grimt, men jeg blev rost af en rigtig kunstner der. Men så jeg var rigtig men jeg vil også rigtig gerne, fordi at da jeg startede med det der, så havde skræk. Det kan godt være, at I ikke ved, hvad skræk er, men skræk det er sådan noget med, at du bliver helt bange for, du kan ikke starte på et maleri. Du skal hjælpe en. Men jeg glæder mig også til at høre, hvad I synes godt om den her kommentar. Så nej, nej, undskyld, det er fordi jeg spiller Wordfeud. Og jeg glæder mig til at måske være sammen med mine bedste hjerner i morgen. Fordi det håber jeg sådan, det måske ikke noget, jeg skal heller ikke noget. Vi taler kun om, hvad klokken og sådan noget. Jeg mener klokken 4. Fordi og så glæder jeg mig ikke så rigtigt til mere, men det jeg ikke glæder mig til, det er idræt igen. Altså jeg ved godt, jeg kan godt lide at løbe herhjemme. Nej, det kan jeg godt glemme. Fordi idræt med mine lærer, det er ikke sjovt. Men idræt med hvad har det, idræt med min farfar, det er sjovere, meget sjovere, det er sådan noget. Ja. Men jeg håber også i morgen, at mig og farfar måske kan få tid til at bygge lidt. Fordi jeg godt lide at bygge. Sidst jeg gjorde det, der byggede vi en sæbekassebil, eller hvad det hedder, sæbekassebil, bilvogn. Sådan en slags bil, men dækket gik i stykker, så jeg håber mig og farfar, vi kan få et nyt dæk. Den holdt godt, og vi brugte sådan en gren, så det var ret fedt. Det var ret fedt, at så var det lige en skubbet bagover. Og jeg bare lyst til, fordi jeg virkelig gange bare køre ned ad en bakke. Bare ned ad en bakke. Og så glæder mig også til, at der bliver sommerpige, så skal mig Luna og så nogle venner. Jeg siger, at jeg ikke skulle glæde mig til noget, men jeg begynder at sige det igen. Jeg glæder mig giga meget til at... den er snart 10 minutter, den her. Den skal nok slutte på 10. Jeg glæder mig giga meget til sommerpige, så skal vi bygge sådan en... Så har vi sådan en papkasse, som vi sætter fast til et skateboard, og så har vi sådan en styreregel og sådan noget, så kan vi finde ud af det. Okay, nu fortæller jeg det ikke. Okay, jeg glæder mig ikke til at jeg skal dø. Jeg glæder mig ikke til jeg glæder mig ikke til at det bliver oldgammel, at det bliver sådan 80 eller 90. Jeg glæder mig heller ikke til at den her dag er over, fordi jeg synes det er rigtig hyggeligt hjemme fra. Undskyld. Jeg glæder mig heller ikke til at blive stikket og sådan noget. Jeg hader at blive stikket, det er bare noget af det værste, jeg ved. Men vi ses. Det var ikke så meget, jeg havde, men jeg håber, I får det godt, og I kan lide den her video. Hej hej!